i dag i ATV-nørderne skal vi lave det. Skal vi se, om der kan lave det længste julespind af os tre. Okay, vi skal så sten, saks, papir om, hvem man kan gøre det først. Okay. Jeg skal op med det. Vent lige. Sten, saks, papir. Og det gør vi lige om, fordi jeg kan ikke finde ud af det. Sten, saks, papir. Yeah. Okay, så er der også to. Sten, saks, papir. Sten, saks, papir. Sten, saks, papir. Okay, Jeg starter. han er først, jeg er anden, og du er tredje. 3, 2, 1, go!